var bare så sjovt i dag. De andre, de var godt nok dårlige. Sasha, hun var i hvert fald mega dårlig. Ej, ved du hvad der kunne være sjovt? Nej. Hvis du gik hen og banker på døren. Nej. Tør du? Åh, husk flormæssigt. Okay. Jo. Hvad? Der er nogle dæmmer, I sidder for. Hallo. Så. Hallo. Hvad skal jeg med dem? Så du begyndt at skrive på væggene? Hvor? Ind på toilettet. Nej, skyld, det skulle jo være ulovligt. Det er der mange, der gør. Tør du? Det er den her. Hey, hvad? Tag lige den her. Nej. Det snakker du om. Tør. Jo, jeg har set på internettet, der er sådan en choking challenge. Hvad er det? Det er en kvælingsleje. Det lyder sgu da pisse dumt og mega farligt. Kom nu, der sker ikke noget ved det. Der er masser, der har gjort det. Altså, vil du have, at jeg skal gøre det på dig? Ja. Tør du? Gaia! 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 Du turde.